Hasle er en lille bornholmsk by på omkring 1650 indbyggere. Den har aldrig gjort noget større væsen af sig, har altid levet i skyggen af øens største by, hovedstaden Rønne, som ligger 8-9 km fra Hasle. Men det har en flok hasleborgere sat sig for at ændre på, og det under mottoet, det er svært at være sur i Hasle. Om det er dette motto, skal man ikke kunne sige, men disse hasleboere har haft stor succes med at få Hasle på landkortet. Det kan blandt andet ses på havnefronten, som slet ikke er til at kende fra forrige tider. Der er kommet et stort havnebad, sauna, kajakklub, både motormuseum, flot bystrand, flere caféer og en masse andre tiltag. Ja, tak. Ja, den er smuk, hva'? Ja. Goddag. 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 Jeg hedder Lisbeth. Jens Jørgen. Ja, jeg har fået lov at komme og se kirken. Ja, ja tak. Ja, jeg vil gerne vise dig nogle ting. Hvor gammel er kirken? Den er det, man kalder et stilmæssigt et sengotisk langhus. Sengotikken er fra ca. 1400 til 1550. Okay. Og man regner med, at kirken er fra midten af 1400-tallet. Okay, det er jo en gammel sag. Ja, det bliver vel efterhånden. Ja, men er nu nærmer vi os Norrebroen. Ja. Den ligger jo lige her over på den andre side. Ja. Vi går lige over vejen her. Ja. Den er stor, hva? Ja, og det er jo den sidste, der er tilbage ud af de gamle bybrønde. Ja. Og her i området, her var jo en kæmpe stor sø før i tider. Ja. Der stod jo meget vand i dette her område. Og her ved brønden, her mødtes jo konerne og stod og sludrede og sladrede om, hvad der var sket i Børing, ja, inden for de sidste dage. Ja. Så her fik de jo da også nyheder. Den lokale avis. Den skov. Han havde Norremølle op. Ja. Det var en stubmølle i starten. Ja. Men i 1863 rev han den ned. Okay. Og så bygde han den hollandske møllen, ja, vi ser her på, ja, på dette billede her. Den er i fem etager. Ja. Og der var sådan, at man kunne hæse sækkene med korn op. Ja. Det var det eneste sted på de møller i Hørsle, at man kunne det. Ja. De andre, der måtte man bære sækkene. Aha. Her kunne ærelsbryderne, de kunne køre ind i møllen med deres mølle. Men ja, det har vi jo en fin historie på. Det er okay. Ja, fint. Danmarks eneste kønrøgfabrik lå i Hasle. I 1887 blev Danmarks eneste kønrøgfabrik grundlagt i Nørregade i Hasle. 40-årige Peter Køller var netop vendt hjem efter et ophold i Amerika. Han boede på Virkelyst, og sammen med fabrikant Sørensen drev han fabrikken i en årrække. Kønrøg er et farvestof, der fremstilles af finmalet kul. Det reneste kul, man har, er atracitkul. Dem formaler man i 24 timer, hvorefter de pakkes. Kønrøgen blev solgt til FDB, farvehandlere og lakfabrikanter. Man brugte det som farvestof i oliefarver, trykfarver og tus. Det blev brugt til at give kalken til fodmurer farve. Man producerede 600 kilo dagligt og eksporterede også til Tyskland og England. I 1935 brændte fabrikken ned til grunden. Varelageret var ikke forsikret, men fabrikken blev bygget op igen. Den kørte frem til 1945. Efter en større oprydning og rengøring blev fabrikken beboelse og autoværksted for Max og Bue Jensen.